lige nu, ikke? Det er, at jeg er oppe på et meget højt sted inde i Museo del Opera bla bla, som er bygget ved siden af domkirken. Og det er sindssygt smukt. Og jeg ved ikke, om I kan se det med den her med mobilkameraet, men I give it a try, okay? Det er så flot. Hvis man så går hen ad denne her fine sti på taget, så kan vi lige få et kig ned over byen, som jo holder fest, som helt som altid. Nu er der så godt nok ro i trommerne, men de kommer sikkert lige om lidt. Ja. Og jeg har også været op i tårnet her tidligere i dag. Tag en masse gode billeder. Det var så fint. Kom og sig igen. Ja, man. Nå, nu skal jeg ned, så skal jeg have noget aftensmad. Så skal jeg bare chill i den her fantastiske by, Siena.